Se her med Survival Games på SG-serverne, og vi er på mappet Springfield SG, så... Og... Ja, der er ikke rigtig noget, jeg sådan gider snakke om, så... jo, en af de ting, jeg gerne gider snakke om i dag, eller i den her episode, det er... at jeg vil undskylde for den vanvittigt dårlige lyd, der var under episode 1 med Mika og sådan noget. Weapon. Du skal ikke slå. Ham den skal bare dø. Jeg vil gerne have hans bog. Jeg tror det er det. Okay, han kan godt komme ud. Gå efter ham i stedet for. Nej, ved du hvad, lad os bare lade dem gå. Bare køre vores egen game i stedet for bare kun gå efter andre. Jeg ved godt, man også skal nakke det, men... Så, men jeg lavede også en test og sådan noget, hvor det var, det lød bedst, og det var så her. Det er ikke den bedste mic, men... Jeg havde også et andet headset før, hvor det også lød godt, men det gik så i stykker til sidst. Først mic'en, og så hele lyden bagefter. Test. Lad os se her. Det kunne være fedt, hvis det var en T20. Altid fedt med en T20. Så vi kan bare gå rundt og udforske lidt. Sådan en test her. Okay. Så men ja, mange gange undskyld for det, og håber i hvert fald det er bedre nu. Men jeg ville bare gerne uploade den, fordi jeg skulle have mit første video, og fordi at jeg selvfølgelig har vendt. Så lad os bare, ja, fint sted egentlig at gå rundt, og det kunne være en af dem her, det var en T20. Der var en T20 et eller andet sted. Jeg fandt også en T20 på Par 72, det er den redigerede del af det, som jeg ikke havde fundet før. Det der et game, hvor jeg prøvede at record, men så glitchede Fresh, hvor jeg glemte at minimere det, så... Og så, men jeg døde alligevel, så... Det begynder at lag. Det går for. Okay, så vi prøver at gå op i det her vandfald og se, om der er nogle gode chests heroppe. Ligner et sted, der er en T20. Jeg tror det er en T20. Yep. Så ved jeg det. Yes. Så har jeg i hvert fald fundet en ny T20, som jeg ikke vidste, hvor var. Så yes, det er bare super. Så den her vej kan vi jo godt gå, hvis vi bare sådan skal finde T20 på et tidspunkt, eller bare lige hurtigt at bruge for det. Så okay, vi fik også Golden Apple. Men gå bare rundt og se, om vi kan finde nogle chests, måske nogle players. Så der ikke har voldsomt meget bedre armor end os selv, men så der passer sådan. Fordi så måske noget iron pants eller sådan noget. Og boots. Okay. Ikke noget vi sådan rigtig kunne bruge over småkagerne. Der er en chest her. Er den T20? Yes! 2 T20's fundet. Okay, super. Så ved jeg det. Nu er der skjult nummer, der ringer til mig igen. Det er træls, når folk de gør det. Bare sådan ringer til en for sjov eller sådan noget. Men jeg tager aldrig skjult nummer. Der er en guy her.
Er det team? Er det team? Okay, fik den ind. Gonna run. Thank you, Golden Apple. Oh man, jeg screwed. Er det den første recording, jeg skal tage et team ud? Okay, ham den burde vi godt kunne tage. Hvis ikke det lægger så meget. Okay. Han skete. Okay, jeg vil regen til. Han droppede os. Og han havde også en... Golden Apple. Dejligt. Og vi fik også en fish. Og en boat. Okay, han er herovre. Han får ikke lov til at leve. Så hvis det er, så kan vi bare flygte med vores båd. Jeg tror, jeg gemmer båden. Så nu er vi 10 hearts. Man, jeg troede virkelig, jeg var død. Men ja, det var vi ikke. Vi er stadigvæk i live. Og spørgsmålet er, hvordan? Jeg tror svaret er Golden Apple. Jeg ved ikke, om det er dumt. Det kan være, at han er et andet sted. Jeg tror i hvert fald, han gik derop. Der står bare crouched op. Så vi går bare videre her. Så fint game indtil videre, og vi kan, jeg tror jeg vil crafte et Iron Sword, og her har vi midten. Okay, så nu ved jeg i hvert fald, at vores rute, hvad for en vej er den? Den er east. Det er bare det med de east-ruter. Okay. Der kommer en guy. Hvad for våben har han? Jeg tror det er Iron Sword. Lag! Golden Apple. Yay! Tak for en god fight. Okay. Seriøst mega tak for en god fight. Okay, han gjorde det godt ham der. Var lidt nervøs, og det begynder så læk, da han fik mig i fire. Så... Okay, der kommer ikke nogen her. Super, okay. Okay, er der flere? Måske ham der Mr. Steve. Eller Mr. en slags Steve. Så altså måske er han der stadig, jeg ved det ikke. Vi skal nok få ham. Jeg tror ikke han har fået voldsomt meget stof siden sidst vi så ham. Der er deathmatch. Det havde jeg lige glemt. Okay, hvad er vi imod? Der er kun 2. Jeg kiggede slet ikke engang derover. Så full iron og bow. Og 19 arrows. Okay, hvad for noget stuff? The combos are real! GG! GG. GF. Så respect. Respekt til andre players for at gide at fight dig. For at give dig en god challenge. Gode udfordringer. Et game. Så
Yes. Tak fordi I gad så med, og håber I kunne lide videoen, og lyden den forhåbentlig var bedre end sidst. Så ja. Wow, nogle maps der kom. Her. 4. Så men tak fordi I så med endnu en gang, og jeg håber vi ses i næste episode. Så og endnu en gang giv en comment. Og hvis der. Så ja. Vi ses i næste episode. Hej.